Ja. Ja, vi skal have dem her ned. Så ja, kan du hejse nedfiringsrebet op? Yes. Ja, klar. Ja. Ja. Du behøver ikke at lade den, gå sådan, fordi jeg tror, at den sidder fast, kommer til at sidde fast herude. Okay. Så den skal lige manøvre os måske lidt. Så det gør du bare, ja. Okay? Ja. Ja. Jeg ved ikke hvorfor altid, men måske fordi den skulle ligesom ud over de her grene her. Ja. Yes, jeg er klar igen til en lidt mindre en. Ja, der er mange grene dernede.
Yes. Det er fint, det der. Det er den der. Ja. Yes. Sådan. Nej. Sådan der. Ja. Okay. Jeg tror, vi skal have nedfyring i skrevet. På en eller anden måde. Det skulle jeg lige have taget med mig, men jeg skal have det herover. Jamen det er egentlig, ja, det er kalkuleret. Så, men det er der, vi skal nedfire lige nu. Vi kan nedfire de her grene her på det punkt der. Ja, jeg skal bare have den på en eller anden måde. Måske Svends ræb der, ja. Nå, nej. Jeg skal have den over på den. Nej, det er fint. Jo. Yes. Skal lige hjælp? Nå, sådan der. Boom.
Yes. Jeg er klar. Ja. Yep. Prøv at stramme den lille op, eller prøv bare at stramme begge op. Yes. Så ja, jeg tror, jeg tager lige en lille gren først, og den kommer bare til at hænge her midt i det hele. Okay. Og så kommer den med ned, når den anden kommer. Jeg bare holde den stramt, eller? Det er fint sådan der, ja. Yep. Hold. Ja. Okay. Vi tager den her. Yep. Skal jeg have hjælp? Hiv, Svend. Ja, sådan. Sådan. Skide godt.
Yes. Særlig meget nu. Det er kun, når den hænger stille jo. Egentlig, yes. Okay. Klar. Yep. Er du klar egentlig, Svend, eller? Nå, han kommer. Så vi bruger den der til at trække grenene ud, så de ikke lander ned i taget her. Fordi vores nedfjeringsreb er lige over taget, så vi skal have det ud over taget. Og det andet træ skal også fældes, så vi kan lige så godt bruge det. Yes. Og Svend, du må egentlig godt prøve at hive lidt. Fordi den her, den skal sådan knække den vej. Og det er lige før, at vi kan bruge den der til at trække den rigtige vej måske endda. Så du må godt hive lidt. Nej, det er fint, tror jeg. Det var, at vi skal have den over på den side. Ikke? Vi skal ikke have den over. Vi skal ikke have den ned på min side. Yes. Ja. Lidt. Ja. Yeah.
fin følgekamp. Yes. Ja, der er mange ræb. Sådan. Var den lidt tung, eller hvad? Jeg tager den to gange om. Nå. Ja, men der er meget på de der grene. Jo, det vil jeg gerne. Nemlig. Yes. Oh. Ja. Nej. Nej. Ja. Nå. Den er der. Okay. Ja. Den skal files lidt, kan I nok se.
Goddag. Ja, det er flot. Det er rigtig flot. Det er det. Det er rigtig flot heroppe fra. Ja, det gør det vel. Nej. Selvfølgelig. Så. Så er vi klar. Kan kranen bare komme ind. Yep. Så kommer byen, og jeg har lige skåret mit eneste læ væk, så ja, jeg ved ikke lige. Ja. Yes. Ja. Vent lidt. Kan du hive? Vent lidt, vent lidt, vent lidt. Yep. Sådan.
Fantastisk. Nå. Jeg tror lige, vi tager en pause nu. Eller så bliver jeg godt nok våd. Jeg kastede den der, det røde ræb, kastede jeg. Fordi jeg kunne se, at den lå på den der top der. Og jeg ville ikke have, at ja, af en eller anden grund, at den skulle knække. Og så trække det der ræb med ned. Det gør den selvfølgelig ikke. Den er stærk jo. Det vil bare knække nogle af grenene, men ja. For god ordens skyld. Så tager vi det her top her bagefter, når det forhåbentlig stopper med at regne igen. Og det gør vi bare på samme måde. Og hele vejen ned. Hej. Ah. Jeg vil rigtig gerne have det rev der. Lidt noget ord. Jeg tror ikke det dur. Jeg ved sgu ikke rigtigt. Oh. Ja, men jeg kan ikke få din... Jeg kan ikke få... Nu ser det... Nå. Ja, ja. Nu er jeg over hende. Sådan det. Det er fint nok. Hvad? Jamen, det er dejligt at have den jo. Så... Nu skal jeg bare lige i læ. Du får dig til at tage min sav. Ja da, mange tak. Der er en træk kæde, du har på den. Ja. Ja, det var den kæde. Det er fint. Puha. Det er fandme hård, mand. Må jeg sige. Tak, tak. Jeg holder den bare til. Okay, jeg kan godt lige sat den. Nej, det er fordi, jeg satte alt muligt andet på. Ja. Lige sætte den her. Tak. Ja, han er. Sådan. Der kommer 28 mm, 28 mm of rain,
så vi bliver nødt til at vente til en anden dag. Det duer ikke rigtigt. Sådan. Hvad? Sådan. Yes.
Yes. Ja. Ja. Tak. Jeg kaster lige den her ned. Ja. Jeg skal nok guide dig. Og der kommer også en put. Ja. Du skal nok bruge begge hænder. Ja, du kan også holde fast i den der. Så bare ned med dig. Hold fast, Svend. Jo. Hvad sidder I der? Nej. Åh. Åh, det er tæt på.
Nå. Altså, jeg skal et andet reb på den her. Åh. Oh. Ja. Jeg gider ikke holde den mere. Jamen, okay. Den her, den kommer for mig. Og så sidder du bare revet på den her. Det er fint. Nej, okay. Nej. Ja, det er fint nok. Kan du komme for det over til mig, det der? Jeg ved ikke, om det kan til dur. Det skulle du godt kunne få at vende to ræb sammen med det. Jamen, det skal igennem karabinen, jo. Okay. Så prøver vi. Det bliver svært. Ja. Prøv at tage fat i den her. Nå, altså. Okay. Vil du bare forlænge den? Nej, altså, jeg vil bare sende det her reb op til dig. Ja, okay. Jamen, det er fordi, jeg gider ikke derop, jo. Den der knude dernede, ikke? Her er Svend. Hup. Altså, det ville bare være så fedt, hvis vi lige kunne få den igennem karabinen deroppe, jo. Yes. Kan vi ikke bare... Kan I ikke prøve et eller andet? Jo, jeg har en idé. Ja, bare fordi jeg vil lyde derover igen, nemlig. Jeg har en idé. Så skal en af jer tage fat i den.
Ja. Og åh ja, ej, det er fint. Bare sørg for, at den ikke flyver op, jo. Så du kan godt binde den et eller andet sted, eller så den ikke flyver op. Og så skal hele spanden jo rundt om træet der, så det... Så skal vi tilbage. Det er lidt en hård morgen. A tough morning. A little bit. More technical problems. Sådan. Godmorgen. Der er lidt Tarzan over det i dag også. Ja, jeg sender lige noget ud. Hernes. Kan du se? Hva? Kan du se, hvad der er på den? Det er her. Okay. Vent lidt. Yes, er klar. Fantastisk. Ja, den kommer derned til dig, og så hiver vi den ud. Yep.
Ja, yeah. Klar. Det kommer ned nu. Yep. Hold, hold. Yes. Nå, Anders. Prøv at kigge på det her. Ja. Yes. Sådan. Ja. Godt nedfiret. Rigtig godt nedfiret. Mm.
Jeg har lige blokken løs op, og det skal jeg bare sige. Hvad? Yes. Yes. Jeg har det hele. Ja, du må bare gerne kigge på det der. Ej, jeg skal binde den der først. Nu skal jeg binde blokken hver gang. Så det tager lige noget tid. Du kan godt tage en stor. Nå, bare over der. Ja, altså, du kan godt tage meget. Nå, ja, okay. Altså her? Ja. Ja, det tænkte jeg også. Eller der. Ja, det er fint. Ja, ja.
Ja. Svend, kan du lige vise mig med rebet der, hvad der sker? Kan du lige kigge op? Et øjeblik. Her. Hvordan er rebet her? Kan du tage fat i mit grønne? Prøv at hive i det. Ja, sådan. Ja. Ja, jeg saver lige lidt. Jamen, det er bare forhugget. Sådan. Ja. Ja. Ja, her. Ja, den kan ikke komme udenom, fordi den her bagting, den kommer også med jo. Så det kan ikke Ja, ja. Yes. Ja, men du må godt få den til at krybe lidt ned, så den ikke rammer min fod her. Jamen, jeg gør det samme som sidst. Præcis. Men jeg tror ikke, den er lige så tung. Nej. Jeg tror, den anden, den er tungere. Hvad? Yes. Yep.
kommer lige lidt. Yes. Thank you.
Jeg skubber. Ja. Yep. Ja. Så. Yep. Ja. Åh, jeg saver lidt. Ja. Ja, de er tunge, hva'? Ja, det er fedt. Man kan mærke, hvad det er. Ja. Svend, og vi lige prøve at hive i nedfjernings... Nå nej, det er selvfølgelig ikke sat på endnu. Lige meget. Glem det. Svend? Ja. Det er bare lige Svend. Ja. Det er bare, jeg tager lige blokken ud. Den er bare lige løs heroppe. Yes. Jeg risikerer bare ingenting med sådan en stor ting. Jo.
Nå. Svend, prøv at hive i det der ræb der nu. Kan du se mit trick? Ja. Anders. Ja. Ja. Giver det ikke lidt mening? Åh! Oh! Sådan. Ja. Gutter, den her den behøves ikke længere, tror jeg ikke. Men jeg ved ikke, hvad I vil gøre med den lige nu. Det kan godt være... Hov. Ups. Skal vi bare binde den fast over om lommetræet der, eller et eller andet? Bare for en sikker skyld. I den her ende især. Den her, tror jeg. Tung. Yes. Ja, vi er snart klar. Ej, det bliver luksus og ikke at skulle binde en blok hele tiden. Ja, nemlig. Men ja, tag lige en omgang på den der på den røde blok dernede. Fordi det gør ikke noget, at den ikke bliver nedfiret, fordi den ryger ud her, ikke? Ja. Og så kommer den, så svinger den jo over til bøgetræet. Ja. Og så skal den. Den kan ikke komme tilbage til mig jo, så det er ellers det, der normalt er farligt, hvis det er.
hvis det ligesom kan svinge tilbage rundt over i mig igen, men det kan det ikke, fordi at vi har en punktet derover. Så det er dejligt. Jeg saver lige lidt. Okay. Lille problem. Ja, jeg Klar? Den er lidt stor, den her jo. Den er lidt stor.
utroligt. Det er utroligt, hva'? Fanden. Det er så lidt. Altså. Nå. Du kan godt holde lidt igen, så den ryger, så vi er sikre på, at den ryger den vej. Hvis vi tager den her vej, ja. Ja, ja, det kan vi lige så godt gøre. Ja, jeg fik lige endnu en god idé. Så er det dig, der får den til at fælde, og ikke mig. Ikke? Så du må godt bare hive, altså. Hele tiden, egentlig. Yes. Er vi ikke klar? Jeg ved ikke, om du så, jeg skar den helt, altså skar den ikke helt over, faktisk. Det er ikke sådan, det er bedst lige at have sådan lidt højde forskel, for så kan man bedre styre den, men det gik. Men det var lækkert med den snor deroppe. Ja. Fino. Yep.
Yes? Smukt, og jeg fik lige en lille, jeg var lige ved tæt på at gøre det samme igen. Ja, en lille kamp. Det var perfekt. Ja, helt sikkert. Er det køer, eller hvad? Jeg siger den lyd. en botnak med en motorsav. Yes. Ja, ikke? Thank you.
Men hiv den lige... Ja. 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 Bum. Der ligger den sgu. Vil du have? Det er godt. Ja, tak. Den gamle save. Vigtigt. Og bedst. Ja, man. Sådan.